Goddag alle sammen. I dag sidder jeg sammen med Magnus Frost. Siger hej. Hej. Og i dag der sidder vi, hvad hedder serveren? Gwyn.dk. Hvad er det her for en slags? Det er prison. Og hvorfor er du lige nøjagtig i survival? Ja, det er nok ikke ved. Og jeg er blevet admin og OP, fordi jeg er sej, og jeg er YouTuber. Men jeg er bare tekniker OP. Men vil du vise mig lidt rundt? Ja, kom. Okay, hvad er det her? Det er sådan et, der var vagting, men kan gå derind lige nu. Fuck. Okay, hvad er det her? Eller hvad kommer der til at være her? Hvor mange med emerald ranks kommer til at være? Jeg laver lige en gold film til mig. Så kommer til at være herinde. Okay, hvad er det herude? Jeg tør næsten ikke gå derud. Det er nok lidt prison herude. Hvor fanden blev en vagt på den? Den er her, du dør. Du kan ikke dræbe. Nej. Hallo, hvor fanden blev du af? Okay, hvad er det her? Det er lige præcis ikke ved. Men jeg tænker, om jeg må få en YouTube-sende. Ja. Hvad fanden er det her? Det herovre. Ved vandet. Gå bare ind i det. Wow! Hvad er det her? Det var med en eller anden celle. Jeg aner ikke om selv hvilken. Men vi skal nok skynde os at gå tilbage. Men kom lige. Er det her en black man? Ja, for helvede, det må jeg ikke vise andre. Hvad? Jeg må ikke vise, hvor det er. Nej, det må jeg gerne. Fuck det. Ja, det må vi godt. Hvor fanden er der indre Chesters? Det er det godt. Hvad er det her for noget? Ja. Og det kan sælges for ret mange penge. Hey, må jeg få det? Ja, jeg prøver bare. Jamen, jeg har ikke noget. Må jeg få noget af dig? Gider du godt give mig noget? Ja, lige om lidt. Så gør det selv. Du får bare en stik. Ja, det sagde hun også går. Så. Fuck, man tjener kassen. Ja, jeg har næsten... Jeg kommer med lidt på grund af, at dumme folk ringer. Han skulle så et eller andet en lille bøse. Men... Hvad fanden? Er der normale celler? Det er det sgu nok. Kan vi ikke sætte på bare... Fuck it. Ham der han er rimelig pro. Ups, jeg kom til at smage mig. Tilbage og hvem der var en dum nære, der ringede. Og hvad er det heroppe? Du må ikke være racist. Det er ingen, der må vide. Okay, hvad fanden er det her? Jeg skal lige prøve at gå ind i en af cellerne. Nice! Mega nice. Hvad er det her? Det ved jeg ikke. Prøv lige smut med dig. Hvad sker der, hvis man kommer? Jeg har ikke set freden i lang tid. Løb! Ej. Det må du da, det er godt på grund af, der med er man faktisk som også lige noget her, som er mere med, og det er bare deres dumme selv. Det gider jeg ikke. Farvel. Jeg tager bare betalingen tilbage. Nej, lad nu være. Lad være. Nej, jeg tager betalingen tilbage, det er hurtigt. Lad være. Du kan da komme længere her, hvad? Det ved jeg ikke. Men om jeg dermed bliver din YouTube-selv. Jeg vil have en større YouTube-selv. Ved du? Ja, sgu da. Så får du det. Okay, wow, det er virkelig nøje om det her. Okay, jeg tror lige, jeg healer mig selv. Jeg kan ikke klare det der buff. De hopper dig selv. Nej, jeg tror lige det der buff fra mig. Ja. Jeg vil lige selv lige vise lidt rundt. Ja, det gør. Som I kan se, så har vi fået lavet vagtbøger. Eller de har.
De er bare nogle grimme små vagtboller. Hey, jeg tænker om det herovre, det ikke kunne blive min YouTube-selv, det herovre. Jeg har mig allerede lovet en, men okay. Hvad er der herinde? Øjne. Hvad er det herinde? Ingenting. Det kan være mit lille badeværelse. Okay, skal det være det? Okay, jeg går lige op og laver noget i sprog. Og som altid, jeg har sådan en stav på mig, hvis der er nogen, der kommer. Kan starte gå, men jeg er lige lidt rundt med. Ja, se, prøv lige, hvis han nu kommer og angriber mig, og jeg nu ikke ved det sådan her, og så slår han mig en gang. Jeg vil ikke dø, Og man mister ikke sådan ting. Nej. Og så går man her, og så ser man ham, og så kommer man, fy for helvede. Og så gør man sådan her. Hvad sker der for dig? Hvad sker der, bro? For helvede. Okay, lad lige være. Skal jeg lige gøre sådan, at man mister sådan ting? Ja, tak. Hvis jeg kan huske det. For gay skal du vel. Og for helvede. Han prøv lige at komme. Jeg skal lige prøve at tæve dig. Nej, til hvad dig skal prøve. Og dø! Lol. Ups. Det er plugin, vi er på. Okay, jeg reloader lige. Reload. Men nu er et Magnus frisk pink. Jeg kommer om lidt. Og han skal hele tiden noget, den lille idiot. Det var jo ulækkert. Så. Nice hacks. Okay, men så nu skal vi slås igen. Prøv lige vent. Jeg skal lige. Ja, skal du flækkes? Skal du flækkes? Du må ikke slash kill. Hvor er du ulækker. Okay, hvad fuck er det, jeg har gjort forkert? Jeg plejer altid at være verdens bedste ting. Okay, jeg gør det så... Ved du, hvad hun sagde? Hun sagde, tag bukserne af. Nå, men jeg går i gang med at finde videre, hvis du ikke... Det der bliver jeg nødt til. Nå, ej, hvor er du et svin. Desværre bliver du nødt til det. Det var ikke ting. Nå, men jeg var så admin i noget tid. Ja, jeg er så i stedet kreativ, men du skal ikke røre mig. Lad være. Så skal jeg ikke. Lad være. Jeg har bare buff på mig. Det vidste jeg godt. Lad være. Nå, men jeg tror snart, jeg vil stoppe med at filme herinde. Så. This. Fordi jeg gad ikke så meget mere, fordi at først var sådan admin, og så bliver jeg så bare ved med at blive flækket. Nå. Ses. Hej.